Så i stedet for, så har jeg en lille sang her, og jeg ved, I kender alle sammen melodien. Så jeg bliver rigtig skuffet, hvis I ikke synger godt med. Så er 3 korte og et langt hurra. Og en grund til, at jeg har skrevet Lilian, det er, fordi det er kun 2, der siger mor. Der er 3, der siger mormor. Der er 1, der siger oldemor. Der er 2, der siger svigermor. Men resten af selskabet siger Lilian. Det er derfor står det sådan. I dag er Lilians fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Vi samlede alle er til fest. Ja, alle som er med som gæst. For dejlig mad og vin her på din fødselsdag. Og smiler du, hvor er du glad. Hurra, hurra, hurra. For denne dag er også rar. Og hjemme er Chanel nu så. Men netop nu du fejres på din fødselsdag. Og når du hjem fra festen går, hurra, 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 så skal du hjem og slappe af og glædes over denne dag. Og du har været midtpunkt på din fødselsdag. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Et stort tillykke lyde skal, et firsdag skal du også have. Vi hylder dig med flag her på din fødselsdag. Der står 08, Lilian. Ja. Nu står der. Jeg rejser mig. Men jeg er glad for, at jeg kan. Uden kunstige ord. Men man er jo glad for i det øjeblik, man har fået den. Og der har vi jo hørt om gebrækkelighederne med nogle af folkene herovre ved bordet. Blandt andet dem, der fylder 80'ens 20 år. Et pudsigt ord. Det er 4 gange 20. Og når man ser på Lilians udseende, så forstår man jo godt, at det er 4 gange 20. For du har altid sit ungdommelige ud. Med hensyn til helbred, ja, så har du jo nok fået 4 gange 20 også. Men det er der jo ikke noget at gøre ved. Så længe man holder sig, og man kan sende Karl afsted med hunden, uden at han falder alt for meget over den, så er det jo godt. Jeg har altid troet, også lidt ved diamantbrødrene, at jeg havde kendt Lilian længst. Det viser jo så, at Lilian og Karl faktisk er familie. For Lilian har jo været derude i Bagsværd. Ikke hvor mågerne vender, fordi de fløj gerne en tand længere. Men nede omkring ved viadukten ved Peter Posts hus. Er det ikke rigtigt? Ved Peter Posts hus. Der var der en lille rønne. Og der mener jeg, at Lilian har siddet i barnevognen og smilet uden tænder. Ja, det har du i dag. Man får råd til mere og mere. Der kom jeg jo forbi og smilede igen og prøvede at køre mig i den. Altså ganske vist var hun jo et halvt år, og jeg var bare 2, men alligevel. Der mødtes hun og jeg faktisk første gang, uden vi vidste det. Men da jeg så jo kom til at blive kollega med Karl, og hun fulgte med som en tynde øl, og jeg fik jo til bords og alt det der, det har vi hørt om. Så fandt Lilian jo ud af, at vi havde jo Bagsværd til fælles, og at det var igen var Peter Posts hus, den gamle jernbane, og
hvad alle notabiliteterne nu engang hed. For der var baronen, og der var kongen, og der var prinsen, og der var ham, der sagde pst, og derfor kaldte de ham. Og sådan har de altså kunne vokse op sammen og blive præget. Og det er måske derfor, hun faldt for Karl. Ja, det var sådan en blanding. Men i hvert fald har jeg været glad for også at have kendt Lilian helt fra barnsben af. Og det er der jo ikke mange af jer, der har. Jo. Jeg ved ikke, om vi kan skåle lidt kaffe. Ja, du har. Men vi kan også lade være. Nej, ikke for barnsben. Men vi har jo da lidt rødvin og hvidvin endnu. Så hvis at nogle af dem med de gode hofter og knæ kan rejse os andre op, så kan vi da bruge det.